Sorgenprogramm.
Gottschalk og kære Birgitte. Det har været pragtfuldt at mødes med jer de par gange, vi har gjort det. Den første gang, da I kom og fortalte, hvad der snart skulle ske, fortalte om jeres store forehavende. Vi talte tæt og godt sammen, og så nu forleden dag, hvor vi unægteligt var rykket meget nær på, og hvor et og andet i forbindelse med i dag skulle klares af praktiske ting, men også med hensyn til de ord, der lyder ved en vielse, hvad de ord i grunden betyder. Det var jeg glad for, og det skal I have tak for. Og jeg tror også, at de siger noget om jer, at jeres hjem er meget åbent for alle, der godt i dag har ville være med, har ville deltage, har ville følge jer netop i denne stund. Sådan at I både har husrum og i hvert fald hjerterum, der hvor I bor, hvor I har jeres hjem. Det er klart, at vi alle sammen også håber på en god fest. Det får I nok. Det får I i eftermiddag. I har jo solen og sommeren, havde jeg nær sagt, med jer, og I får sikkert en dejlig, skøn aften. Dagen bliver helt uforglemmelig. Og man må da nok sige, at vi allerede er begyndt godt her på dette sted og i det helt store format med en af vores prægtigste salmer. Den, som I jo også selv har valgt. Så skal jeg da prøve at sige noget vedkommende og aktuelt om det at være gift. Og jeg synes, det kan være naturligt at tage mit udgangspunkt i nogle ord af en mand, vi talte om forleden dag, blandt alt det andet, vi også talte om, nemlig K.E. Løgstrup, vor tids vel største danske filosof og mest betydelige teolog. Han siger nemlig et sted, og jeg tror, det er i den etiske fordring: den enkelte har aldrig med et andet menneske at gøre, uden at han holder noget af dets liv i sin hånd. Det kan være meget lidt. En forbigående stemning. En oplagthed, man får til at visne, eller som man vækker. En lede, man uddyber eller hæver. Men det kan også være forfærdende meget. Så det simpelthen står til den enkelte, om den andens liv skal lykkes, eller ej. Jeg synes nok, det er kloge ord i vor tid. Også ord, der netop i vor tid rummer en afbalancering. Og ord, som bestemt efter mine begreber er helt i centrum netop ved en vielse. Den enkelte har aldrig med et andet menneske at gøre, uden at han holder noget af dets liv i sin hånd. Og det kan jo være så meget, så det simpelthen står til den enkelte, om den andens liv lykkes eller ej. Og når jeg mener, at det er så utrolig kloge og nærværende ord i dag, i vor tid, så er det jo fordi vi, når det drejer sig om forholdet mellem to mennesker, parforhold, ægteskab, vielse, bryllup osv., hvad alt det hedder, i så høj grad er kommet til at tænke i andre baner. Jeg mener, at vi lider af den skavank, at vi fokuserer på følelser og fokuserer meget, meget ensidigt på følelser i vores tid. Og så bliver det uundgåeligt et spørgsmål om følelsers manglende stabilitet.
at følelser jo kommer og går, at følelser har det med at blegne, at nye sympatier kan indfinde sig, osv. osv. Og der er jo også visse sørgelige statistikker at henvise til med hensyn til dette, indtil døden jer skiller. Der er bare det, om man dog ikke kunne tale anderledes om forholdet mellem to mennesker. Om det ikke var muligt at komme ud af denne ensidighed, denne omklamring, og komme derhen, hvor det er sådan, at man faktisk kommer til at anlægge en sundere betragtning, og også en sandere, ja, en bredere og mere omfattende, mere dækkende, en mere menneskelig betragtning. Og det tror jeg nok, man må sige ja til. Og vi behøver faktisk ikke gå længere end til selve vielsesritualet. Jeg tror, vi fæstede os lidt ved det forleden dag. Dette i og for sig, i hvert fald for en moderne betragtning, meget påfaldende, at vielsesritualet overhovedet intet nævner om følelser. Nå ja, de er vel begyndelsen på det hele, det er nok rigtigt. Men når vi bliver gift, bliver vi egentlig ikke spurgt i det plan. Vi bliver faktisk spurgt om noget andet. Vi bliver spurgt om, vil du elske og ære? Vi bliver ikke spurgt om graden af vores forelskelse og om mon det kan holde. Vi bliver spurgt, vil du elske og ære den, der nu er lige ved siden af dig? Det vil sige, vil du føle ansvar for? Vil du behandle det andet menneske som din næste? Vil du opføre dig ordentligt over for din mand, over for din kone? Vil du gøre alt, hvad du kan for ikke at hæmme det andet menneske, men udvikle alt det gode, du overhovedet kan være med til at udvikle, sådan at livet kommer til at gro? Jo, jeg synes, at Løgstrups ord har fat i den helt rigtige ende. Den enkelte har aldrig med et andet menneske at gøre, uden han holder noget af dets liv i sin hånd. Det kan være meget lidt en forbigående stemning, en oplagthed, man får til at visne, eller som man vækker. En lede, man uddyber eller hæver. Men det kan også være forfærdende meget. Så det simpelthen står til den enkelte, om den andens liv lykkes eller ej. Det kan ikke nægtes, at det er noget, man bliver ydmyg overfor. Tænker man den ting igennem, er den jo meget overvældende. Det er noget, man bliver lille overfor, stille overfor. Det er egentlig noget, man går på knæ overfor. Bønnen trænger sig lige så stille frem i vores hjerter, når vi tænker på det, og når vi gerne vil gøre det så godt, som det overhovedet står til os. Der skal vi vide, ja, vi skal helt bestemt vide, at sådan en bøn, den bliver hørt. Der skal vi vide, ja, vi skal helt bestemt vide, vi kan næsten ikke tage det for alvorligt, at vor Herre, han er også med ved brylluppet i dag. Og der kan I få hjælp, utrolig meget hjælp, i lyst og i nød. Få hjælp til at ære og elske, som I selvfølgelig så gerne vil det. Kære Jan og kære Birgitte, I skal vide, at vi alle sammen brændende og varmt ønsker for jer, at det må lykkes godt. Det er store forhavne, og vi er også fulde af tiltro, helt bestemt. Og vi vil gerne sige det til jer i dag, og I ved det sikkert godt, men det er jo ingen skade til, at vi minder hinanden om,
at lykken lige netop ligger i dette, vil du elske og ære. Og så er vi også helt sikre på, at de dage og de år, I kommer til at dele med hinanden, at det bliver en stor fest, helt i forlængelse af stunden nu. Tillykke med vielsen i dag. Ja, så tilspørger jeg dig, Jan Gottschalk Andersen. Vil du have Birgitte Håkansson, som hos dig står, til din ægte hustru? Ja. Vil du elske og ære hende, og leve med hende i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den Almægtige vil tilskikke jer, som en ægte mand bør leve med sin ægte hustru, indtil døden jer skiller? Ja. Lige så tilspørger jeg dig, Birgitte Håkansson, vil du have Jan Gottschalk Andersen, som hos dig står, til din ægte mand? Ja. Vil du elske og ære ham, og leve med ham i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den Almægtige vil tilskikke jer, som en ægte hustru bør leve med sin ægte mand, indtil døden jer skiller? Ja. Så giv hinanden hånd derpå. Eftersom I fordum har lovet og tilsagt hinanden, at I vil leve sammen i ægteskab, og nu åbenbart bekendt dette for Gud og os, som er her til stede, og givet hinanden hånd derpå, så forkynder jeg jer nu rette ægtefolk at være, både for Gud og mennesker. Amen. Da I nu har givet jer i ægteskab sammen, så hør først af Guds ord, hvordan han selv har indstiftet denne stand. I skabelsens bog står der skrevet, Gud sagde, lad os gøre mennesker i vort billede, så de ligner os. Og Gud skabte mennesket i sit billede. Og han sagde, det er ikke godt for mennesket at være ene. Jeg vil gøre ham en medhjælp, som passer til ham. Og Gud velsignede manden og kvinden og sagde til dem, bliv frugtbare og mangfoldige og opfyld jorden, gør jer til herre over den. Og hør så også apostlen Paulus' ord. Så ifører jeg dig som Guds udvalgte, hellige og elskede, inderlig barmhjertighed, godhed, ydmyghed, sagtmodighed, tålmodighed. Bær over med hinanden og tilgiv den hinanden, hvis den ene har noget at bebrejde den anden. Ligesom Herren tilgav jer, således skal også I gøre. Og over alt dette skal I iføre jer kærligheden, som er det fuldkomne bånd. Og lad Kristi fred råde i jeres hjerter. Men der som Herren ikke bygger huset, er bygmestrenes møje forgæves. Derfor vil vi anråbe Gud om velsignelse over jer og sige af hjertet. Vi beder dig, vor Gud og Far, at du af din store barmhjertighed vil give denne brudgom og brud nåde, lykke og salighed, både til legeme og sjæl. Giv dem at leve med hinanden i trofast kærlighed, og altid vandre efter dit hellige ord, så de på den yderste dag må findes at være rigtig kristne og dine kære børn. Hør os i Jesu navn. Vor Fader, du som er i himlene, helliget vorte dit navn. Komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Fred være med jer.
Skal jeg hjælpe? Lad os så få kysse. Var det ikke tilfredsstillende? Det kan vi gerne lave om igen. Vi kan ikke gå udenom, hvad er det for noget? Jeg kan bevæge sig forsigtigt.